faktisk. Det har vi fået lavet. Det er perfekt, og der er ikke engang ret meget tang her. Det du skal vide, det var, Storhavn var der simpelthen sådan en helt hjørne, der var fuld af tang og papkasser og gamle... Hallo, prøv at se der, der er en flot lige hernede. Jamen nu skal du ikke også få det med i, ikke også? Så skal vi aldrig til at blive efter. Det er godt, du giver så det gode råd, Jan. Jeg synes, du har du også god, har du et noget rigtig råd? Har du ur på eller noget? Nej. Nej, Jacob, jeg synes. Hatten, den ryger af. Nej, det er ikke sikkert. Det er sådan der. Prøv lige med. Må du komme herind? Jacob, nej, det er ikke koldt. Tag en video. Og det er lort, det er Hvad skal jeg gøre? Skal jeg holde den? Jeg har flyttet dig. Jamen for helvede, hvad skal jeg gøre? Jeg skal lige have et billede her. Du skal da ikke blive rundt. Nej, nu. Skal du have et håndklæde? Hvor er det? Okay. Han lukker jo munden. Ej, hvor er det Du må godt lige komme der lidt. Inden du skal ud og hente dig hat. Nej, han skal sgu ikke svømme ud i sådan her. Ja, det er fint. Vi sætter den lå. Ja, nej. Det var fandme godt. Nej. Hvor er det gået ned? Simon, hvor er du hen? Nå, der er jeg lige på. Nej, det gør jeg ikke. Hold kæft, mand. Hold. Hvad er gået af led? Hvad? Du kan rigtig lige en spasser. Ja. Og så bliver det ud. Ja.